Yes, god aften. Nu er en time over fem. Jeg siger bare, at det er aften nu. Jeg har lige pauset det der projekt igen. Jeg er ved at læse om forskellige computerhukommelser. Jeg har lavet en video på engelsk om de der to gamle computer. Så det er ikke mere, det er ikke fantasiprojekt mere, fordi jeg har faktisk fået to gamle gamer-computer. Så til det der personally computer. History Museum Danmark, jeg har på engelsk. Det er som jeg kalder PC Historisk Museum på Danmark. Nej, på dansk. Jeg skal lige have den der offentlige. Jeg skal videre med mit underbogsprojekt. Så jeg simpelthen ikke forstod, hvor alle mine underbukser var blevet af. Men det er simpelthen fordi jeg har taget en masse fart og er blevet for løs i elastikken her. Jeg skal lige have opdateret min playlist af det der. Personal Computer History Museum Danmark. Så nu er det ikke bare et fantasiprojekt. Jeg er noget med at godt kunne tænke mig nogle gamle gamercomputere og rode med dem og CPU'er. For jeg har altså fået nogle. Vi skal lige have lukket vandet ud, mens jeg går og snakker. Vi skal også have noget at drikke, fordi der er 30 grader varmt nu. Men nu er der altså ikke mere vaskepulver. Men det er så fået to gange nu. Vi kalder den her video skylning. Fordi jeg må lige dele den op, fordi jeg skal skylle dem to gange, og så skal de ud på gulvet. Og så skal jeg vride dem, sidde og vride dem her. Jeg skal sidde og bryde dem og hænge dem op. Så er jeg nødt til at dele det op to gange. Jeg skal også fjerne den her. Fordi det der første kniv skal stå der. Jeg skal lige sørge for, at den afløb ikke er stoppet. Så ryger vandet altså godt. Jeg skal fjerne den op der. Jeg skal lige have det der vand ud først. Man får ikke, kan ikke lade sig gøre at skylle det der sæbevand ud, så skal man altså skylle 30 gange eller sådan noget. Det har jeg altså ikke overskud til. Så skyller bare sådan lige to gange for det værste ud. Nej, jeg havde taget en stor bunk af mine underbukser fra, som var for store elastikken og huller og sådan noget, så jeg får lagt den bagved der. Så jeg kunne simpelthen ikke forstå, hvor mit undertøj var henne. Se, der ligger mere underbukser der. Nå, det var så dem, jeg havde lagt i orden. Nu er jeg kommet til at lagt dem forkert igen, tror jeg. Yes, jeg har lagt nogle øver, som var for store og for løse i bunden. Der var lidt huller i. Så det må jeg kigge på det en anden dag. Nej, for det tager jo før de der underbukser. Jeg tørrer, tager du næsten 5 dage eller sådan. Lad os lige tage en tår saft. De skal i hvert fald drøbe af 2 dage før man tager dem ud på trægulv. De skal lige drøbe af, så i hvert fald ikke drøber på gulvet. Så skal købe noget mere vaskepulver i Lidl. Jeg skal også finde ud af, hvor jeg køber nogle underbukser online til under 30 kroner per pakke. Jeg har så ikke, ikke penge til at give 200-300 kroner per par underbuks. Jeg skal bare have sådan nogle no-name, nogle billige nok til 20-30 kroner. Jeg får 3 par for 100 kroner eller sådan. Men jeg har ikke tænkt mig at bruge mine penge på underbukser næste måned. Og oktober og november har jeg elregning og bredbånd. Så jeg var i hvert fald nok underbukser nok til september, når vi er færdige her. Hvis jeg kan nogen gå på penge på min kassekredit i september, jamen så er der 65 kroner mere til 1. oktober. Vi skal lige gennem september. Jeg har faktisk mere eller mindre bestilt
en ekstra computer også. Jeg har brugt de penge, jeg må. I september, så jeg kan ikke bruge mere nu. Jeg har købt sådan en ekstra gammel computer. Jeg skulle det. Bare lige skylde sådan to gange her. Jeg skal lige skylde så to gange. Og så vil jeg smide ud på gulvet derude, og så vil jeg stoppe videoen, og så vil jeg og lige tage en pause, så vil jeg lave en ny video, hvor jeg forsøger at vride på hængen derop. Så vi har fået skylden. Man kan ikke få det ud, så man gør det 100 gange eller så. Pas på, der er glat. Jeg skal holde fast her. Vi er bare glat her. Yes. Jeg skal lige passe på, måske jeg skal være med at gå op i det, fordi jeg kan også godt skylde det sådan lidt af i hånden. Man kan ikke få det ud. Så skal man gøre det 100 gange, eller så gider jeg altså ikke. Så forsøger lige at... Men det har været blød... Jeg har været blød to gange nu. To gange to timer. Det har været skyllet en gang imellem. Første gang, der var jeg blød, ja. Så lige skyller den en anden gang. Men det tager lang tid, fordi det afløb er sådan lidt stoppet. Så skyller lige en gang mere. Denne gang så lige skyller lidt mere end det her. Skyller en lille smule mere end det her. Det tager 5 minutter. Jeg må tage en pause, må lave en del mere. Jeg gider ikke at stå og vente 5 minutter nu. Jeg tager lige inden det der fyld, tager 5 minutter. Så jeg må lave en ny video. Så skal lige have fyldt det godt op her.